Vi kommer til at tale om, der er en historie, Mikk, fra dit bryllup, som vi har hørt rigtig mange andre fortælle. Og det kunne egentlig være hyggeligt, hvis du gad at fortælle den. Det er noget med en sang. Det er noget med, at du har hyret nogen, der skal synge en sang. Ja. Er det noget, du ikke har lyst til at tale om? Jo, nej, det er bare lige, min kone er her i aften. Så... ja. Okay. Jo, jo, men det... Nej, jamen, det... Jeg kan også fortælle den, hvis... Jeg kender også din kone, og hun er frisk på alt. Ja, okay. Okay, skal vi... Stockholm, sæt dig. Ja. Jeg synes, det er meget ubehageligt. Jo. Hun har været besøgsven i mange år. Det er slet ikke det. Nå. Det er jo bare fordi, det ved ikke mange, der ved det her, men det er jo sådan, at der er en talerække til et bryllup, og af uvis årsager, så er det sådan, at gommen, manden, selvfølgelig ikke efter brylluppet, ligesom før brylluppet, har en skid at skulle have sagt. Ej, der er altid nogen før, der har noget at skulle have sagt. Så til brylluppet er det sådan, at det er brudens far, der har det første ord. Og jeg havde sådan, fordi mig og min kone, vi havde så en sang, som var vores sang, og så havde jeg så hyret et kor ind på 20 mennesker, der skulle komme og synge den her sang. Men det er jo ikke mig, der skal tale først. Det er svigerfar. Og han topper det der lige med to busser af korsanger fra Vejle, som så kommer ind og blæser bukser og kjoler af hele lortet. Og der bliver der bleg. Det gør der. Det er en dårlig historie nu, fordi der er kun antiklimakset tilbage. Det er, at jeg så skal stå og sige, men skat, jeg har også lige en overraskelse til dig. Og så kommer der sådan 12 forkølede sanger ind, og kan slet ikke råbe lokale op. Og der vidste hun da, at hun havde valgt rigtigt, da jeg så også i morgengave gav hende en symaskine. Det var faktisk ikke den historie. Var det ikke den historie? det var også i 80'erne, jo. Det er fra dit fjerde bryllup. Den historie, vi gerne vil høre. Ja, det kan være, at der er blevet pyntet her meget på den historie. Og så har jeg hørt en anden version. noget med en anden komiker. Ja. Jeg vil gerne vide, om det er overhovedet rigtigt. Ja. Noget med en anden jeg komiker. Ved ikke, hvad det er for noget. Må jeg prøve at fortælle, hvad jeg har hørt? Ja. Jeg har bare hørt, at du holder en meget smuk tale, og sådan folk er rørte, og det er så fint. Og så siger du, at vi har en sang, og jeg har jeg har fået nogen til at synge. Og så i det du rækker ud her, så går der lige sådan lidt for mange sekunder, før de kommer ind i lokalet. Og så i det, du peger ud, er det lige præcis i retning af Uffe Holm. Ja. Der er så bare... I feel it in my fingers. Det er også rigtigt, ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvordan kunne du glemme det? Hvordan tænkte jeg det? Ja, men det er... Jeg havde bare glemt, der var to, der skulle punktere mit indslag. Det havde jeg simpelthen lige glemt.